Hvis han nu ankommer. Jeg bliver gået af, fordi der er faktisk map. Jeg har bare lige ventet. Vi venter lige på... Så... Det der er map på, jo. Skyblock Survival Adventure. Hvem er Just Excalibur, Mr. No 2022, Speedmaster 12. Hvad mener du? Ryan, let's go. Jeg er ikke sikker på, at 2 ud af 10. Vil du af der? Husk, vi kan nu få spears. Blaze. Altså, er det bare en helt normal verden? Mhm. Ja. Og man kan ikke bruge blik særlig meget. Shit. Jeg tror altså, du har sendt den forkerte logo. Ryan. Logo, du har sendt den forkerte, for jeg rører lige sådan en med alle mulige andre mennesker. Det er mig, der bliver der prøver. De prøver at diddle. Ja, der bliver... Jeg kan lige kortet. Nu har jeg lige prøvet at pinge dig. På vores server-link. Prøv lige at kigge på min skærm, det er lidt hurtigt. Jeg rører lidt sådan noget her. Lige. Prøv lige. Og så er server. Server address. Nej. Og der var navngivende der nu. Og så hvad? Så done. Prøv at klikke John. What? Nå, outdated client. Nå, ja. Nu skal jeg lige lukke Minecraft. Og 1,21,11. Nej, nu kan jeg ikke lukke. Vi skal nok hjælpe dig. Nu er lige oppe på streamen igen. Nå, det er fint nok. Boom, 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 boom. I want you in my... Nu tjekker jeg lige. Ja, den er på truce. Ja, der er spears. Der spear. Ja, det er den nok. Det er snapshotten, vi er på, der har det. Det er lidt ærgerligt, at vi ikke kan have Jade på. Jeg kommer stadig ikke ind på den. Jeg har lige gået ind i en, så til der en, eller sådan noget. 21.11. Der er blaze spawner. Teleport til at vi er lige skud. Der er ikke kommet en eneste. Har jeg gjort dig? Hvad laver du, Ryan? Altså, de kan bare diddle mig. Wait, what? TP. Hvad fanden? Vi havde da keep in. Hvor er det armor hen? Der. Jeg er nu. Hvor er I henne? Vi er i der nether.
Jeg mangler min pants, Ryan. Jeg har dem ikke. Oh shit. Ligger de deroppe? Nej. Har I en base? Ikke nu. Nej. Fik du dem? Ja, jeg har dem her. Jeg dør dog. For helvede! Blood just got bottled. Som om du er bedre selv. Altså. Jeg har lige kommet ind, så det kan jeg ikke helt bevise jer. Fire. Jeg har 2. Bjørn. Bjørn, jeg er lige bag dig. Hello, Mr. Pussy. Hallo, jeg hedder Mr. Pilfinger. Blokerer du? Vi er skibis. Hallo Ryan, jeg er meget bange for at komme til at slå en piglin sweeper. Kan man have cover armor? Ja. Ja, Nu mangler I bare at gøre det med smaragder. en emerald. Ja, Ja, og så... slash emerald. Og også wood. Men nu kan du ikke gå Og ud og dø. heal. Jeg tager lige over til Loki Emil. Altså, kan man Vi TP? burde have app skin, bro. Det er vi er server operators. Ja, det er kun sådan like dør. Ja, tæt på, sådan cirka tæt på. Altså, hvordan TP'ede du bare over til mig? Jeg vil også godt lige kunne TP væk herfra. Ja, vi tager lige over til jeg tager lige over til Nether-portalen, og så TP'er det. Den var der allerede ellers på. Ja, nu er den mere for sat på 20. Og jeg skal lige huske record. Det burde være de her 2 knapper. Hvad for nogle knapper var det nu? Når den er allerede i gang med at record det. Hvorfor ligger der alle... Hvorfor er bare alle zombie-piglins her? Wow, what? Oh shit. Jeg kom til... Jeg kom til... Jeg slash TP Ryan. Når du er her. Hallo. Det var det, der var piglins. Nej. Hallo. Jeg lægger. Jeg tror 3 players det er max. Jeg ved det ikke helt. Den er ikke særlig stable, den her server. Nå, skal vi lave en bars? Ja, lad os gøre det. Lad os gøre det lige her. Nå, jeg vil gerne bygge op på surface. Åh, det var da handy. Der lige var en cave her. Jeg kan bare ikke se en skid. Og det er godt, jeg er for torches. Skal vi så tage på portalen? Hvorfor? Hvad? What? Nej, vi skal bare... Vi burde nok lige markere, hvor den er. Altså koordinaterne. Jeg har lige fået en besked. Det er server for all my friends.
Hvorfor har du blokeret af? Ew. Ew. Jeg kan bare ikke se en fucking skid. I bruger ikke mods, vel? Nej. Næh. Yes. Ej, hvor er det der night vision seriøst fucking dejligt. Ja. Hvorfor lukker jeg af? Hvad mener du? Jeg har ikke lukket af. Mener du triple? Der var ingen anden spasser, der lukkede af, så jeg ikke kunne komme ind. Så skulle lige mine. Her eller mig. Skal jeg have mine? Nej, her. Jeg har... Eller mig. Nej, det tror jeg ikke, du skal have. Nå, jeg har en lidt hurtig pickaxe. Lige blokket Jeg har af. flyttet dig. Jeg har Min flyttet dig. pickaxe også. Sej. Jeg har en Hvis du ikke diamond har pickaxe. Jørgen. TP'er der under void. Og jeg har en sten. Ja, jeg har en diamond. Flyt dig. Sten skal er han- sejre. Eller skal jeg flytte dig manuelt ved at nakke dig? Nu bliver jeg rigtig bange. Nej, du gør Altså, ikke. jeg kan bare få dig under void. Hvem? Mig? Undskyld. Nej, Bjørn. Ja, Jeg synes, bare, det går ret hurtigt. Hvad gør sådan noget? chat, bare flyt dig. Må jeg godt få kullet, gutters? Lige meget hvem der får det. Du hugger bare videre, så tager jeg kullet i mellemtiden. Jeg piller ved små børn. Godt for dig. Ved du egentlig, hvad det betyder? Pilfinger. Ikke hvilken som helst spilfinger. En børne... En Didi. En Didi. Pilfinger. En Didi. Jamen, jeg havde ikke lyst til at sige noget på grund af... No. Shakira. Jeg kommer sikkert at slå dig. Vil du have det der, Bjørn? Du skal ikke spire mig. Du skal ikke spire mig. Så lad være med at blokke af. Det var, hvordan du spirede mig. Du gav mig fist. Du fistede mig. What the fuck? Det ville være bedre, hvis dit skidt var sort. Kan det nu ikke også bare gå lidt hurtigere, mand? Vi har ikke mods på. Har du glemt det? Hvis vi havde mods på, så ville jeg allerede være oppe på toppen 3 minutter siden. På 3 grund dage af siden. all excavation. Bedste mods jeg kender, så excavate. Og det er mere lightweight Water. end lightweight. Det var Så da må I bare svømme slet ret. ikke Vi skal lige få os en dør. shit, vi er under vand. Og så må man bare Jeg op. crafter os. Nej, vi er på service, Ryan. Ja, men en dør, så der ikke så? kommer vand ned. Åh. Ja, må vi så lige markere det her af, eller... Jeg har lige craftet mig en mangrove dør. Ja, så placerer den her, I guess. Ja, perfekt. Perfekt. Ha. Hor. Hvad, man kan lave bundles. Ja, der har man jo kun i lang tid. Har jo glemt, vi spiller på ældre versioner. Spiren kom ud efter bundles. Nå, Og vandet er stadig ved at forsvinde. Seriøst, Ja. det er rigtig billigt i det forhold er til helt tåge, beta. bro. Holy. Der er tåge på min skærm. Det må da være night vision på overfladen, tror jeg. Nej, det er den nye opdatering, der gør det. Eller så er det den nye opdatering, som jeg sådan tror... Og hold en kæft, smartass. Jeg synes godt lige, der er nogen, der har lidt attitude. Den eneste attitude, jeg har, det er stop med at løse tingene og sidst.
Attitude. Jeg vil hellere lytte til en nazist, hvilket jeg er, hvilket er mig. Du kan hellere Nej, lytte til racist. nej. Okay, perfekt. Ja, Shakira. men det er det er en communist. Kanye West. Jeg får lige lidt lettere. Ret hurtigt. Hvor er I gået hen, drenge? Ja, der er jo To leder. business. Og jeg vil nok hellere rekommendere, at vi får Bjørn med. Altså, du kan bare følge vores prikker. Jeg skal lige hurtigt have en blok. Jeg skal lige se, hvordan det her spire virker, så hvis det lige er Nej, stille, Ryan. nej, stop, hvis du gør det ikke. Stop, Bjørn. Oh! Slap af, jeg skulle bare se, hvordan det virkede, mand. Holy, tager det seriøst. Ryan, stop lige. Han er sjov. Roblox Garp build på. Ej, okay, vi burde ikke. Roblox. Altså, jeg har copied kommandoen. Kan du se, hvor hurtigt jeg builder, mit Ryan? Okay, nu må vi ikke stoppe. Nu, stop. Ikke mere. Så skal den lade være med at tæve os. Ja, jamen, det... Vi startede den der ene krig. Stop! Det er lucky nu. Vi startede bare den der ene krig. Der er castle ude i vandet. Der er castle. Det er et af tårnene, jeg fløj ind i. Oh my god. Der er ikke en skid her. Hvordan virker spire over? Der er en kiste! Lokker du sige, jeg fik en Nautilus shell. Copper Nautilus armor, sorry. Jeg fik en eller anden lock of the sea, so fishing. Skal jeg nakke dig, Bjørn? Prøv bare, du skal tige stille. Jeg tror, du skal passe på, hvad du gør, på grund af, at vi kan kække dig. Vi kan også bande dig, faktisk. Mending. Fedt, på hvad? En bog? Fishing. Bjørn, stop dig selv. Du kan ikke Det var en attack lidt forkert ting. en spear kan ikke bruges til at lave close range damage. Ja. Jeg tror, jeg lige skiftede den ud med et sværd. Det er godt, man kan lave kover armor nu. Jeg tror, det er crafter et diamond sword. Sådan så jeg beskytter. Og diamond spear, hvis du har råd til det. Nej, jeg laver kun sword. Nej. Ej, det er det. My way. Og hvis vi finder ud af, at I bruger X-ray, så bliver I kigget og aldrig må join in igen. Jeg kan ikke bruge X-ray på det her. Jeg kan kun bruge det på sådan nogle server som Donut. Som Dr. Donut. Det var også derfor, jeg kunne komme ind i starten, fordi jeg altid bare spiller på en X-ray account. Jeg poke dig. Oh, wow, Nej. Du fik mig et halvt liv. Om den er meget range. Hvorfor har den så meget range? Oh, twirl. Oh, fuck. Okay. Damn, bro. Chillax. Du chillax lige nu. Det er cirka så meget. Jeg damager bare. Der er cirka så meget, som du damager mig. Jeg lægger søgt så meget, Ryan. Jeg kan ikke engang hugge en blok. Hvad er det her, søgt for din server? Jeg hugger helt til en blok. Jeg tror, den bliver overbelastet lige nu. What the fuck, man? Ja. Ja, den bliver overbelastet. Det er, fordi vi åbenbart går for hurtigt, at den bliver det. Hvad er det, du prøver på, Bjørn? Hvad er det, blot prøver på? Slap af, mand.
Du skal slappe af. Har I noget kover? Nej, jeg har faktisk ikke noget. Hvordan har jeg ikke kover? Jeg har kover jeg har kover armor til en Nautilus, men... Ja, det er også det. Okay, 7 år. Kan man nu tæmme dem? Ja. There once was a Nautilus and it's seen. Okay. Jeg tror, det er der en båd. Der er Nautilus. Jeg kan tage dem. Nå, hvem vil hoppe på Jeg fandt båden? et shipwreck. Hvem vil med på båden? Og der vil gå gerne. Øj. Det vil jeg. Drift. Spændende, vi er på vej hen lige nu. I Deadlow-universet. Spear. Der er shipwreck. Den er jeg ved. Shipwreck. Jeg siger, den er jeg ved. Bjørn, jeg har lootet det. String. Fedt. Jeg så og så sagde jeg et shipwreck. Og så kører jeg bare over mod mig. Jeg går over til det der ligger i tager du vandet. i creative mode. Ja, slap Fordi... Men jeg kan jeg min båd tilbage? Nej, jeg har ikke din båd, tror jeg. Giv det dem, sorry. Jeg har fuld inventory, så jeg kan ikke have båd. Du har den i dit inventory, Bjørn. Nu så du fik den op. Jeg er lige på vej herover, så... Fair nok. Multishot book. Så er der nogle, så er der lidt gold. Ja. Hvad skal jeg lave? Det har vi allerede, mor. Der er en ny båd til os to. Jeg kan alle tal, mor. Oh my god. Der er sank, vong, andre. Fordi man skal plus dem. Det skal vi faktisk. Har du ikke har du ikke en mangrove båd i en inventory? Båd? Jeg har aldrig lavet en båd. Jamen, jeg spurgte Bjørn. Der. Ryan, vil du hoppe med? Ryan, hoppe med. You don't even know where I need to go. Nej, bare fortæl mig, hvad for en vej, eller giv mig kortet. Nej, jeg har også fuldt inventory. Bjørn! Jeg har ikke brug for kelp. Allahu Akbar. Bjørn, stop din fede spasser. Jeg var ikke klar for den her. Kan man egentlig kigge, hvordan går man i third person og sådan noget? F3. F5. Ikke F3, F5. Ryan boat. Taxi. I don't need that. Why? Because I know where I'm going. Blood. Hvordan var det nu, man Drunk motherfucker. Drunk motherfucker. Hvordan var det nu, man åbnede den der chunk menu, Ryan? Jeg ved det ikke. Lad være, Bjørn. Flint den stil. Har I sådan 4 stykker iron, jeg må få? Hvor skal du bruge Ryan nu? Jeg fører bare med Ryan. Hvad hedder det? En iron pickaxe. Lad mig loot det Og så først. et stykke iron til endnu en iron spear et andet tidspunkt. Jeg har en Skal iron. du allerede have en ny Iron Spear? Eller nej, faktisk godt have en bucket. Og en bucket og en iron skål vil jeg godt have. Hvad men til mig, når vi er i chunken?
Okay? Jeg ved præcis, hvor den, cirka præcis, hvor den ligger. Jamen, du skal bare fortælle mig Kæft, chunken. en grim skildpadde. Jeg kender nemlig en... Jeg kender nemlig et Hvor lang trick til tid altid er at jeg finde. lige? Den der skildpadde blev godt nok lige destroyed. Prøv lige en af jer crouch hurtigt. Ej, Ryan er en chicken. En chicken. Shut up, chicken though. En shiba. En chica. Chica waka. Ryan, kan jeg bede om det er en kort eller noget? Jeg vil Det meget er to gerne... forskellige. Jeg vil gerne også finde... Jeg er meget god. Jeg vil bare meget gerne please bede om et. Hvor blev den af? Jeg havde lige lagt den ind i min inventory, og nu er den gone. Nå, Hvad det var en så kom du til at duplicate den, vil du vel? Nej, den var ikke engang duplicated. Nå. Bjørn, stop! Det er det grund til, at jeg ikke kan spille med dig sidste gang. Det var ikke engang mig, der dræbte dig. Det var ikke engang mig, der dræbte dig. Nej, stadig. Jeg sad gangbang. Jeg hørte en Jeg ko. sagde, at han ikke skulle slå den, og så slog han den, og så var gik du til på den. Der, fandt den. Hvad var Det var chunk? ikke meningen. Det var Hvad var faktisk ikke chunk? meningen, det der. Jeg mener det, det var faktisk ikke Nej, meningen. ikke chunken. Den forsvinder hele tiden, den der dude. Hvor meget range har den her lige? Damn! Det gjorde mig fandme one shot, det der. Nå, jeg skal Det bare er ikke prøve. her. Ej, Bjørn! Nå, det var... Ja. Damn, I er langt væk. sæt den i den offhand. Ja, og så bliver duden... Jeg looter først. Hvad det er. Ser vi, hvad der sker. The Spear! Prøv at kigge bagud en af jer. I will give you guys the spear. Det kan godt være, at vi er på vej væk fra den, det skal jeg ikke kunne sige. Bjørn! Stop! Det er en killing. Helt stopper nu. Den stopper jeg. Hvis du gør det en gang til, så smider vi dig på minus 1000. I altitude, eller? I altitude. Ja, det er bedrock. Nå, det er void. Det er under bedrock. Det er meget langt deep under bedrock. Ja, vi er på vej væk. Vi er til den anden vej. Ja, flot klar. Flot klar. Jeg kan ikke vide. Vi sidder i et hjørne mappet. Jeg ved ikke, om vi er på vej væk. Eller om vi er på vej hen mod det. Hvis vi var i side, der ville jeg kunne vide, om hvad for en side jeg var på. Men så ved vi på Men jeg var i et hjørne, så jeg kunne ikke se nogen af vejene. Så vi skal faktisk den her vej. I did it. Okay, Nu Mim. kan jeg slå Ja. jer. Jeg har... Når vi er inde i caves, Max will stop. med for eksempel Oh, bjørne. overtake! Max will Det stop. Jeg kom til at skifte båd. Nej, nu er vi vej væk igen. Er det den her vej? Bjørn, jeg tror, det er den her vej, vi skal. Det er det, jeg ikke... Jeg ved det ikke engang selv. Jeg ved det heller ikke. Jeg venter bare på prikken, den bliver stor igen. Og nu også vi er helt tilbage ved spawn. Vent lige lidt. Jeg kan bruge min mus vertical scroll til at skifte min inventory sammen også. Og jeg tror faktisk, den her vej. Jeg ved det ikke. Andre, jeg ved det ikke. Netto Gustav er begyndt at sælge, you know what legetøj. SIX
Toys. Netto begyndte at sælge. Nej! Ilstrup. Jeg Jo, kan godt det er lide de gifler. faktisk. Det kan jeg også. Jeg kan godt lide gifler. Jeg har fået en ny holder den bare, Ryan. computer-repair-værktøj i dag. Jeg holder den bare. Ja, jeg venter på... Der, vi er inde på mappet igen. Vi skal denne vej. Jeg er ret sikker på. Luk Emil. Vent. Det er ikke bare på båden. Jeg har den. Gas! Så kører vi lige rundt kommer om. nok Ja, væk. det der, jeg spiger jer på grund af det der er lidt cringe. Det må Nu du får ikke. I the irons. Hvad sker der med kyllingen, Nej, bro? ved du hvad? Jeg Den kører står bare der. What the fuck? Hvis du spiger, så sender vi dig til minus 1 million. Okay. Damn. Så ved han godt, at vi ikke fucker around. Bad boy. Hvor er vi egentlig på vej hen? Bedrock. Bedrock. Mod det Det er jo Bedrock det er faktisk et pænt billede. Jeg tager lige et screenshot. Når jeg skal tage det før. Max Verstappen. Ja, vi er på vej vi er på siden, så lige nu, så det må være siden vi er på vej fremad, så er vi til højre, så vi skal til venstre. Bro, hvor bare spire mig med alt, hvad han kan. Det var godt, at du har gjort det så mange gange måder. Ja! Ryan, vi er på vej. Ryan, vi er inde på kortet nu, vi er inde på kortet. Jeg kan se det. Jeg kan se det. Jeg kan finde treasure meget nemt nu. Vi har gjort det svære. Jeg ved præcis, hvor der ligger. Sådan, Er det en shipwreck? Du brugte et kort til at finde et kort. Jeg caller dit. Den tager vi lige. er så Bjørn ikke. Unbreaking cap. Det gør jeg ikke. Jeg har lyttet den anden halvdel. Jeg har ikke brug for den der mere. Og den der har jeg heller ikke brug for. Nå, jeg tager hen mod... Village. Village, den er over i Village. Hvad? Ja. Yep. Vi ved begge to den samme strategi. Ja, I wonder why. 0-0 på din under, hvis du klikker F3, så er der noget, der hedder... Jeg brugte det ikke engang. Jeg fulgte bare præcis midten af mappet. Åh, det var da fedt nok. Blacksmith. Blacksmith. Diddy Smith. En diamond. Iron. Perfekt. Jeg har 45 diamonds. Det lyder ikke som X-ray eller noget. Nej, vi har ikke engang brugt X-ray. Nå, Vi har ikke engang jeg rørt kan ikke bruge det der kort mere. Librarian sælger Blast Protection. Det er faktisk fint nok. Men jeg vil foretrække Fortune. Jamen ja. Dårlig. Nitwits er dårlig. Nitwit! Hvorfor gør den ikke noget? Fordi den er så peaceful. Jeg tror, jeg så det så bare en Iron Golem. Number 19. Mouse and baked beans. Mouse and baked beans? Ja, det gør der bedre disgusting. Stol på mig, det smager godt. Number 19. Mouse and baked beans.
Sheep! Chicken ducky. Chicken jockey! Nå, skal vi bruge over i village, eller hvad gør vi? Skal vi ikke begøre vores hus? Au! Jeg fik lige proppet en... Bjørn har lige proppet en spire op i min røv. Skal vi... What? Jeg ved på det. Det var godt. Jeg fandt det ved et meget godt fladt sted. Lige her Jeg nede tror ved bare, vi laver en Let's ny see netterportal this. med det her. Let's see. Lige her nede ved lavaen. Skal vi ikke gøre det her ved Oh, lavaen? Der er også la en la la cave. la. Chicken. Chief lava chicken, yes, tasty as hell. Okay, ja, du var nede i lavaen næste gang, så eller? Nej, du Okay, gør. det ligner næsten et hjerte. Det skal jeg sende til hende. Nej. Kom her. Hvad var det? Tyk på. No! Lige da jeg sagde det, så faldt det en af mine computere ned, og så smadrede det noget af mit julepynt. Åh. Oh my god, der er fucking meget knockback der. Hvorfor er du i creative mode? Hvor er han? Ej, okay, jeg gider ikke være med, hvis I bare spiller creative. Så stop med at slå mig randomly, altså. Jeg er mest Chill, peaceful. Jeg er mere Det peaceful gjorde end... kun 3 hjerter, altså. I tager det seriøst virkelig seriøst. Det gjorde kun 3 hjerter. Ja, på grund af det irriterende. Du lærer ikke at stoppe. Det var dig, der startede med at være cringe. What do you mean? Det var virkelig goofy. Nå, jeg clear lige out der area lidt. Serveren dør lige nu. Sådan der, den er live igen. Kan I TP mig? Good boy. Var det ikke ligesom... Var det ikke det her? Var det ikke... Nej, det er der, hvor det står i chatten. Hvor det står i chatten. Åh... Altså... Nå, nej. Var det ikke lidt så ligesom sådan der... Agtig? Ja, sådan der. Hvordan gør du det? Jeg ved det ikke. Hvordan gør du det så, hvis du ikke ved det? Det er sådan ikke op i trippen. Hvordan går I creative, altså? Hero Brian is coming. Skal jeg lave en portal nu, drenge? Hvad er det Ja. her seriøst på? Nå, jeg laver en He portal. is coming. Hero Brian is coming. Kom Nu ind. sætter jeg ild til What? Der er skovbrand! Der er skovbrand! For helvede, Ryan. Der er skovbrand for helvede. Nej, vi dør alle sammen. True. Hero Brian is mean to little kids. Okay, den er jeg low-key enig med. Den er low-key lavet. Bjørn, hvad har du lavet? Har nogen et stykke iron. Jeg har noget. Har du 0? Nu siger jeg, han har Jeg noget. har noget. Boom, boom. Oh my god. Jeg mangler Sådan portal, drenge. Okay. Sådan portal. Beautiful.
La. Baby is coming inside little kids. Der er noget galt med os. Det er bare seriøst at være ud, det her. Okay, en af dem har en spire af de der piglins. Pigmen. Ja. Nå, du er allerede gået ind. Ja. Nå, jeg samler lige og sætter ind sammen til en enchantment table. Kan du få noget netterit? Måske. We need to go deeper. Marvin. Jeg har lige jeg har lige dræbt Diddy. Nå. Mommy's Maria. Mommy's Maria. Der kommer der en obsidian ind igennem portalen. Ej, okay. Au! Der er gas, der er gas! Jamen, hvad? Oh, Ja. I got this! I got this! Bah! Well played, Clover. Oh, Randy Clover. I got this. Jeg fik en music disc. Music disc Amos Rodigius. Han får ikke en gas til ud af det mere. Nå, skal jeg lige nok den her inde med? Ender pearl, let's go. Skal jeg lige nakke en til? Det kan du da godt. Ja, jeg har 2 enderpearls, drenge. Hvor portalen til hjem? Ikke helt sikker. Er mobs friendly? Nogen er. Jeg går bare spectator, så sådan der, jeg har fundet den. Nå, så er jeg tilbage. Sæt. Mangler så 1 diamond. Nå, Hvor går man i den der menu, hvor man kan gå i spectator og det der? Ja, det kan noget, vi kan tid mere app. Bjørn. Oh my god. Og den så har jeg nok ud til at trække for en seng. Rune stand, let's go. Okay, bro. Du bliver spammet. Jeg ved ikke hvor. Jeg tror, jeg har en idé dog. Hvor det går være. Kan jeg ikke lige gøre mig admin, så jeg kan gøre det der fucking spectator piss. Hallo? Why? Bjørn, Wow. vi skal jo ikke abuse dem. Nej, men jeg skulle lige finde porten, så det er derfor, jeg brugte det. Det server is dying. Jeg smed ham bare under mappet, fordi han slog mig med spiren.
Der er I Pelle. set fire to the fandt rain. Pelle. Watch it burn. Jeg er lækker. Jeg fandt Pelle. Jeg har lige dræbt Pelle. What, hvad sker Ja, der i jeg kan ikke husene? join, vi spiller lækker. Damn, den er tilbage nu. Hvad sker der? Jeg har lige dræbt Pelle. Bjørn, Altså kyllingen. Ja, Jeg har også en reserve Minecraft server. Bjørn har bare brændt brænder alle husene. Nej, selvfølgelig ikke. Du har da vendt en stil. Someone. Ja, det er der overlever Jeg- ikke. Jeg har lige slået spreading fra. Så kan Bjørn kan bare lære det, at... Someone's a little angry. Altså, han har afslået Ja, det fra. Fuck Næste gang du gør sådan noget der, der, du har misforstået. så bliver du kicky og aldrig bliver kommet inviteret igen. Det var det, jeg siger stop, det er ikke nok. Det er derfor, Det kan ikke stoppe, nej. at Luke Emil ikke gider at spille, som regel ikke at spille. Men det er ikke Jeg har stoppe. vand, Ryan, jeg kan slukke branden med vand. Ja, jeg har lige slået spreading fra. Ja, Hvis det regner, kan det også slå brand, faktisk. Gå i seng, Nettie. Skal jeg gå i seng? Jeg har ikke nogen fucking seng. Ja, det var til min lille søster. Ja, mand, gå i seng. Hun kan ikke høre det. Det er bare kun. Bare lige til info, er hun sådan 10 stykker. Ja, det. Ja, det. Så er et eller andet, der brænder, kan jeg høre. Jeg prøver så lige ind under. Nå, det er indenfor, der brænder. Vi er brandvæsenet. Hvor fuck er der planker foran døren? Oj. Prøv at se, vi har lidt ramt Herobrine. Nej, du så ikke noget. Jeg så lige, du stod det. Nej, du så ikke. Hvordan har I expectet, at jeg skal sove lige nu? Jeg går sådan her. Du skal ikke kigge på, hvad jeg er placeret foran døren. Kig i villagen. Hvordan? Bare lad være. Yes. Jeg hader lidt, der ikke er, you know. Og stop nu, din... Jeg gjorde ikke engang noget, til du var op og ned, altså. Du har seriøst anger issues, little bro. Ja. Ja, det har du. Oh my god, jeg er slamebot. Jeg logger Har bare du på dig. slangebot? Og Ja, har du altså- slangebot? Nej, hvor er du tough. Måske lidt på grund af, at jeg Jamen, har jeg var- et fucking kover, jeg har taget. Mens du har et diamond sword. Det var med det, jeg bare logger på en, og så bliver man slået. Du logger på en. Ja, sådan homie missile. Sådan, jeg er aimbot. Sådan, men jeg den kigger har- væk, og så drejer jeg med kamera og slår perfekt, så jeg lige rammer ind. Jeg tror, at homing missile er et meget dårligt eksempel til noget i Minecraft, så... Jeg dræbte en æsen. Jeg dræbte en kylling. Jeg har dræbt Pelle. Jeg har dræbt en gris. Jeg skal gå om et kvarter. To the lane, watch it. Jeg har lige deactivated locator-baren, fordi den begynder at irritere mig. Ratio, ja. Nu kan vi kun rely på, you know... Coordinates. Andres koordinater. Der er et i et træ!
Men hvad fanden var det der for en trade lige så? 30 emeralder og en book for power 2. Fuck, det er skrald. The tree was burning, Ryan, as well. Oh nej. Ja, har du tændt ild til noget? For ret lang tid siden har jeg. Okay, good. Du gik helt ind foran mig. Det var ikke engang min skyld, det der. Det var helt din egen skyld, du var, bro. Det var helt din egen skyld. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor du gør det der. Hvad, jeg var muted i Yoda Orioles basement. Yoda? Ja, altså Yoda RL. Ham der med raketten som en profilbillede. Ham der har sådan Væk, altså. Gå nu fucking væk. Stop putting fires! Det er dig, der løber efter mig, altså. Det er dig, der sætter ild i ting. Ja, jeg prøver at få ham væk. Han så bare i håndter mig, altså. Jeg havde Fordi du intet selv gjort. står og sætter ild i ting. Manhunt. Det er ikke noget manhunt, for jeg har ikke fået nogen start, og du har 10.000 gange bedre ting, end jeg har. Du har et skjold? Nej, jeg kom har til et at ridse skjold, min og hvad så, du har et stravlekalender. diamond sword med mere armor end mig. Ja. Skulle du- Jeg skal til at moderate min Discord, så jeg kommer til at tilføje en moderator til vores Discord server. Libby Hvad er Tabby det her for Dude noget, har. hvad er det her for noget, seriøst noget jobless? Ved du egentlig, hvad pappe betyder på engelsk? Det betyder Hvad pap. pap? Hvad Ja, betyder det? det er pap. Altså, Det betyder cardboard. pap. Ja, cardboard. Shit, cut lagging. Oh my god, du bliver lige cut lagging der, bro. Jeg bliver manhuntet. Bro, min training. Oh, bro. Linganguli, I'm a black Nick. I'm a black Nick. Ej, jeg ramte til at slå mig selv. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal. Mama, I'm a criminal. Du sætter ild! Det må du ikke! Ja, det Ild er sjovt nok ulovligt. for- I det mindste har jeg fire spreading fra. Ja, fuck yes. Ja, du er ikke mig, bro. Altså. Du blev okay lige fucking outsmartet der. Der var ikke nogen blocks. Sagde du lige, du er ikke mig, bro? Sagde du lige, du er ikke mig, bro? Ja. You're not him. Det er da lidt Joyce søs 10 sekunder bare til at komme op. Bare lige sige, at han skal tage det roligt. Han har ikke taget dine piller i dag. Jeg begynder at tage stof. Du begynder med at hvad? Den. meget Du begynder water at har slå du egentlig? Said. Okay. Hvor meget har jeg? Jeg er lige så svømmer i havet lige nu. Så. Ej, okay, Luke Emil. Ej, jeg joker. Jeg kan teknisk set kigge dig og sætte dig tilbage til... Og så har jeg nu det jo ikke lægger længere vi spil. operator. Nu lægger vi spil. Ja, det er serveren, der er ved at blive overbelastet. Der er så mange flowing water blocks rundt omkring.
Altså, jeg har tilføjet en moderator. Og hvad med det? Det er Jeff, det er som ikke Sapphire. har noget job. Det er jobless Jeff. Altså, AI har lige taget over mit eneste job. Doomscrolling på Instagram. Det har lige taget over mit job. Nå, Der kommer en autoscroll. Der kommer en autoscroll feature. Oh my god. Nå, nu keder jeg mig. Gider ikke. Jeg har lige taget over mit job. Jeg vil så gerne, jeg vil så meget gerne M1 der lå. Sådan, det kunne være så fedt. Og M1 der. Ja, fordi jeg har nemlig 10 gange mindre armor end dig, og det er sådan... Jamen sådan, hvis vi havde det samme ting. Hvis vi havde det samme Der var ting. ingenting andet, der laver jagt nogen, der er værre du end dig. Altså, hvis vi havde det samme ting, kunne det være fedt, ikke? Men det har vi ikke, faktisk. Så hvad har du tænkt dig at gøre ved det? Okay. Jeg har nogle strategier. Rap. Altså, jeg har en ting. Jeg er meget god til at spamme klikblok ned. Jeg har Ryan fundet ud af det. Der er 2 ting. Jeg lærer at bruge create. Jeg kan ikke finde ud af det. Prøv at se, hvor hurtigt jeg kom herop, Ryan. Du er også ret god til at bruge creative, vil jeg give dig. Jeg er også god til at blokke af. Jeg var det, hvis man bruger skjold mod mig, så kan jeg bare sådan... Ryan, vil du prøve 1v1? Sådan friendly. Det ved jeg godt lige væk. Det ved godt, vi kan bare... Bag dig. Det kan jeg, bro. Det kan han ikke. Ej, okay. We got an escapee. We got a diddler. Well fucking played, din bøsse. Ej, det er ikke fucking it. Hvor du fucking lort. Du fucking pig. Fucking fuckface, mand. Du er lort. Du TP'er, så du var en fedt fuckface, men har ingen liv. Nå. GG. Holy shit, you. Holy fucking shit. Ja, det tænkte jeg nok. Jeg var nødt til at bruge commands til at dræbe mig. Hvor I fucking lort, jeg er det jo. Og tak for båden, Ryan. Ja. You got cheats. Hej, Ryan er til venstre. Nu er jeg allerede i gang med at løbe. Jeg tror ikke for noget. Hvad er det her for noget? No job hunt versus normal human versus no job people. Oh my god, du er langsom. Ja, på grund af, at jeg kom til at åbne mit inventory. Der var keyboard lige. Den gør jeg ikke mere. Hold da kæft. Sæt dig pik med. Nu slår jeg cheats af for os alle. God dag. Nok. Især for Loke Emil. Ja, vi har begge ikke længere cheats. Oh damn. And I want you to know. Hvor døde jeg lige? Ha? Jeg har... Oh my. Og så her. Ingen af os har operator. Altså, Bjørn har gode escaping skills, det må jeg sige. Hvorfor kan jeg ikke hoppe? Jeg tur gad bare ikke mere. Fucking pigsuit, mand. Altså, Ryan, du bliver lige nødt til at slappe dit ADHD-barn af lige nu.
Så bliver jeg nødt til at give ham nogle piller. Hvad mener du? Han er helt gal, ham her. Nej. Der crashede min server. And I want you to know, baby, I Nå, men hvordan går din dag, Ryan? Jeg har pillet på små børn. Hvad? Nej, jeg sidder fast. Fedt nok. Og så gider min karakter ikke at hoppe mere. Fedt nok. Ja, det er faktisk rigtig fedt. Jeg piller altid på små børn. To be honest, så har jeg faktisk gjort det samme her for tiden. Hvorfor blev jeg lige teleporteret herover? What? Altså, jeg er friendly. Ah. Jeg er friendly. Ah. Jeg bliver bare konstant pillet i røven. Det er bare en server ejer og så 2 mennesker. Det, Jeg har givet mig selv op, men jeg kommer nærmest ikke til at bruge det. Ryan, kan du ikke lige gøre så i creative i 15 sekunder? Hvorfor? Fordi så vil han nakke mig, fordi han er godt. Fordi så kan jeg flyve 20 blocks væk. Jeg ville nok kunne nakke dig, hvis jeg fucking havde det samme loot som dig. Ja, jeg har lige slået... Ja! Bro har seriøst et diamond sword og begynder med at skrige, når han bare får et eneste kill. Det var det, jeg chasede i 10 Holy minutter, fucking bro. shit. Du er fucking god til skate, jeg må sige dig det. Altså, no joke, du er faktisk god. Nej, men prøv Og at når jeg skal slukke, så, og I andre og I også har lukket ned, så slukker min server af sig selv. aktivere den af sig selv igen. Nej, TP så skal jeg manually activate den. Ikke TP mig lige nu, by the way. Ja. Nej, men du har en friendly 1-1. I'm sleeping. Where? In the house we slept before. I don't remember where that is. I think. Oh yeah, I see now. Hello. I sleep on the top bunk tonight. You know, I just sleep over you. Bed bunk. Eller bunk bed. Ja, Bjørn er stadig i live og sover ikke. Jeg sagde, vi ikke måtte bruge... My bed! Min reserve server ligger bare og sover. Ryan,
kan du lige hurtigt nakke ham, så han ikke når, sådan så vi kan sove, på grund af jeg tror ikke, han har lyst til at finde en seng. Jeg kan bare sætte stay. Nå, jeg tror sekunder, der skal lige AFK. Nej, kan du ikke lige sætte den på dag? Ja, jeg troede, vi aftalte, at vi ikke må bruge sådan noget. Jeg kan ikke engang se, hvad dag vi er på. Var det ikke engang? Og lige spectators. Sådan her. Dag 0, tror jeg. Game mode. Så er jeg på. Altså, jeg skal gå nu. Nå, præcis.